alle sammen. I dag vil jeg lave en video, hvor jeg anbefaler cremer og fortæller lidt om sådan de cremer, som jeg har brugt, og anbefaler dem til specielle hudtyper. Okay, vi starter med den her creme, som er fra La Roche-Posay. Lipicar Late hedder den, som er fantastisk, hvis man har meget sart hud og har hud, der har tendens til kløe. Og rødme og sådan noget, det er den bare fantastisk til. Og den kan bruges ved ansigtet og huden. Og begge der står til krop og tør og meget tør hud hos børn og voksne. Og den giver gode fedtstoffer, og den er ikke fedtet. Jeg kan bare vise den her på min hånd. Det er virkelig, den er ikke fedtet, nemlig det jeg skal vinde, og den trænger hurtigt ind. Og den dufter også rigtig fint. Den dufter meget neutralt. Den er rigtig god. Også i sådan lidt tør hud, der har vi min favoritcreme A-Derma. A-Derma er det bedste til ovensus, der har det til, som I kan se, Very Dry Skin, og den er til Face and Body. Den er fantastisk. En gang jeg havde sådan noget rød med ansigtet, så brugte jeg den her 10 gange om dagen næsten. Og så på en uge, og det var noget, jeg havde haft i et par måneder, men vi kunne bare ikke finde ud af, hvad det var. Så brugte jeg det en uge eller sådan noget, og så piste det ikke. Så nu bruger jeg det hver dag til min base makeup. Så er der den her Nivea creme, som er en Nivea soft creme, som er super. Den er til face, body and hands. Jeg bruger den til min krop og mine hænder, fordi jeg bruger den her i ansigtet, og ikke fordi jeg tror, at den her vil være dårlig til mit ansigt, men nu har jeg bare altid brugt den her, og det fungerer perfekt for mig, så det er ingen grund til, at jeg skulle lave om på. Så ja, den er super god og fugter meget og er meget sådan let, meget tynd creme og sådan. Ja. Så er der den her Strawberry Body Butter fra The Body Shop. Jeg synes, at den dufter sådan lidt varmt. Kan den hurtigt blive. Ja, den dufter sådan meget sødt. Det er jo det, man kan lide. Så synes jeg, problemet med den her creme, det er, at den er meget tyk, meget fed. Men den fugter huden rigtig fint, synes jeg. Men jeg synes bare ikke, man har sådan en specielt blød hud eller sådan noget efter. Men det er også kun sådan en lille en, jeg har. Så er det selvfølgelig til håndcremer. Der har jeg 2, jeg vil vise jer. Eller det er jo også en håndcreme, den her Nivea. Men jeg bruger mest de her 2. De her 2, den ene det er en aloe vera luksus håndcreme. Og den anden det er bare en håndcreme med olie og keratin, der går hænderne bløde. Og det er 125 ml og 100 ml. Min favorit, det må jeg sige, det er den her, fordi den tager vildt lang tid at trække ind, men den fugter rigtig godt. Og den her, den tør hurtigt ind, og den fugter også virkelig godt. Den her, de dufter begge to sådan meget neutralt. Jeg kan rigtig godt lide den her med løvet, fordi det sådan er hurtigt. Og den dufter lidt sådan ikke af noget, og den her, den er også økologisk, den her. Den dufter sådan af aloe vera, hvis I ved, hvad det er. Ja. Det er de 2 håndcremer, jeg vil vise her, og så er vi egentlig ved at være færdige nu. Det var de cremer, jeg vil vise. Jeg håber, I kunne bruge den her anbefaling. Og skriv endelig, hvis I vil have mere at vide om nogle af cremerne. Jeg tror sagtens, jeg kan finde noget mere om dem til jer. Så ja, det er det, jeg vil vise jer. Håber, I nåede min video. Hej.